Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der vil jeg vise jer mine ting, jeg har fået i fødselsdagsgave, fordi jeg lige har fødselsdag. Nu er den her video kommet ud, så er det noget tid siden. Jeg har lidt travlt, fordi lige om lidt skal jeg til Aarhus og ind i Hogs, fordi jeg lige skal have købt nogle andre ting, fordi jeg har fået nogle penge, og så er der en ting, der skal byttes. Så lad os bare komme i gang. Den første ting, jeg har fået, det er den her, hvor mit navn står på. Og hvis I tænker, det ved jeg sgu ikke, hvad jeg er, så kan jeg lige vise jer det. Så hvis man har en roset og sådan en her, så kan man hænge den her. Og så kan der være flere rosetter. Og jeg har en bare ønsket mig sådan en her, føler jeg. Så den er rigtig god at have på et tidspunkt. Den næste ting, jeg har fået, det er ikke lige en, jeg husker, jeg ønskede mig. Men det kan godt være, at jeg har gjort på et tidspunkt. Men det er egentlig bare sådan en her. Den er egentlig god at have, men jeg tror ikke, jeg skal have flere, fordi jeg tror, jeg har 5-6 stykker af sådan nogle her. Og så meget laver jeg det heller ikke. Den tredje ting, jeg har fået, det er en, jeg i hvert fald har ønsket mig. I hvert fald siden jeg startede på Lem, fordi det er dem her. Det er egentlig ikke det sted, dem her, jeg ønsker mig, men jeg ønsker mig bare nogle hvidhandsker. Og det er egentlig bare mest fordi, at når jeg sidder på Hubert på Lem Rideklub, det gør så ondt og alt muligt, der hvor man har tøjlerne. Så jeg egentlig ønsker mig sådan noget her. Og så er der også noget klip, jeg ved ikke om I kan se det, men måske, som gør, at man lige har lidt bedre fast i tøjlerne. Det er jeg i hvert fald også rigtig glad for. Den anden sidste ting faktisk, at dem jeg har fået i første dag, det er noget jeg ønsker mig i hvert fald. Og det er det her. Jeg bare ønsker mig et billede sammen med Vision. Og så sendte jeg blandt andet nogle billeder til min mor, og så valgte hun den her. Men jeg egentlig også synes, det er rigtig fint. Det er et billede fra vores første stævne sammen, så det er i hvert fald et billede, der betyder meget for mig. Så er det bare lidt ærgerligt, at jeg har sådan en par på hende nu, men så har jeg da i hvert fald et minde om hende. Og der. Den sidste ting, jeg har fået, det er en ting, jeg skal bytte. Fordi jeg regner med den, og så tror jeg i hvert fald. Det er den her. Og det jeg skal bytte den, det er som sagt, fordi jeg tror, den er for stor til mig. Jeg har lige set en video ind, hvor der jeg prøver den, og så kan jeg lige se, hvad det er, jeg mener. Hvis den i hvert fald er for stor. Men det er jo bare alt på den her fødselsdagshaul, og I må ikke gå ud endnu, fordi jeg laver også et haul med det, som jeg har købt inde i Hogs. Så det kommer her bagefter. Men det er jo bare alt det, jeg har fået i fødselsdag. Og så har vi videre til den næste haul. Hej, jeg er altså kommet hjem fra Hogs, eller det er faktisk nogle dage siden. Men jeg har ikke lige haft tid til at filme den sidste del her. Så lad os bare komme i gang. Allerførst så vil jeg lige sige, at vi tog min bedstemor, som jeg fik i fødselsdagsgave, for at høre om, hvad de synes, og om de troede, den var for stor eller noget. Det mente hun ikke, så jeg beholder den. Jeg var også oppe at prøve at sidde i en søjle for at se, og der synes jeg, at den er irriteret. Så jeg regner med, at den er god. Så den første ting, jeg vil vise jer, det er faktisk ikke en, jeg har købt til mig selv. Det er en, jeg har købt til min veninde, som desværre ikke kunne komme med. Så den har jeg købt til hende. Og det er simpelthen en ridehjelm. Og der kommer mere info om, hvorfor og alt muligt på en fælles kanal, vi laver. Hvis jeg lige kan få den lidt op. Simpelthen den her. Med rusken, og så sådan lidt refleksagtigt noget.
Jeg tænker godt, hun kan passe den. Den passer i hvert fald mig, så men ikke også, hun kan passe den. Så den er i hvert fald klar til hende. Okay, den første ting, jeg havde købt til mig selv, og det er den her spore. Og jeg tror, det er lidt mere frem, så jeg ikke skal bukke mig så meget. Jeg har simpelthen købt nogle spore. Fordi jeg har godt tænkt over, om jeg skulle prøve at købe nogle for at se, om det kunne gøre noget specielt. Så nu har jeg prøvet at købe dem. Det er med 13 mm, så det er ikke de helt store, fordi jeg er ikke fan af de helt store. Jeg synes, de er alt for store og voldsomme. Så nu har jeg prøvet at købe nogle små nogle. Så til sporene selvfølgelig, der er ikke rigtig nogen stropper med, så det skulle jeg også lige købe. Og så har jeg bare købt dem her. Der er huller i, så det er rigtig dejligt, at jeg ikke selv skal lave det. Jeg skal så lige have fundet ud af, om jeg overhovedet kan finde ud af at tage dem på. Fordi det er jeg ikke vant til eller noget. Så jeg har prøvet at gøre det på min kondisko, da vi kørte hjem, men der kunne jeg ikke lige finde ud af det. Så det kan godt være, at jeg skal finde en video med det. Så den næste ting, jeg har købt, det er en trøje. En langærmet trøje. Ja. I sådan en rigtig fin rosa. Den ser nok brun ud, men det er en form for rosa her. Det wow. Med langærmer. Og den synes jeg også er rigtig behageligt på. Det er sådan en rigtig silkestof-agtig. Det er rigtig blødt. Så den tror jeg i hvert fald, jeg kommer til at bruge, når det bliver lidt køligere. Så den næste ting, jeg har købt, det er den her t-shirt. Hvor man sådan rigtig kan se, at det er højs. Og det er i mørkeblå, navyblå farve. Og så hvidt højsmærke. Og den er rigtig god og behagelig til, hvor det er rigtig varmt. Okay, jeg skal nok have vist den her efter trøjen, fordi jeg nemlig også købt nogle ridbukser matchende til. I samme farve og høj talje. Og så med sådan noget her klip, hvis I kan se det. Og så er der mobillomme i begge sider. Så det er rigtig dejligt. Så er jeg faktisk kun 2 ting tilbage. Den ene, det er denne her. Rigtig dejlig og behagelig hoodie. I sådan en grå-agtig. Med lommen dernede. Og så med en hat her. Og så er det rigtig sådan form-agtig indeni, så man ikke kommer til at fryse de kolde dage. Så den kan jeg i hvert fald godt lide at gå i. Okay, den næste ting, jeg har købt, det er ikke noget, jeg køber særlig ofte. Jeg har faktisk kun 2 af dem nu her. Og det er selvfølgelig et underlag. Sådan royal farve hedder det. Men det er bare sådan en blå en, og det er en kombi underlag, som man både kan bruge til frisur og spring. Så man skal ud og købe 2 forskellige. Det er jeg i hvert fald rigtig glad for. Og især hvis der er for par på Meta, så kan vi bare bruge det her både til spring og frisur. Så jeg glæder mig til at bruge. Det er bare alle de ting, tror jeg havde købt i Høgs og ting, jeg har fået i fødselsdagsgave. Jeg håber, I har nyt at se med på mit lille fødselsdags Høgs haul. Og så ses vi også frem i næste video. Hej.